Vindenergi er gennem tiden blevet udnyttet til flere forskellige formål. I Danmark blev de første stubmøller opført for næsten 1000 år siden. De stod på en fod, så hele møllen kunne drejes efter vindens retning. Fra omkring år 1620 begyndte danskerne at bygge den hollandske model, hvor det kun var toppen af møllen, der blev drejet efter vinden. Vindmøllerne i Danmark blev mest brugt til at male korn til mel. I dag bruges vindmøllerne til at lave elektricitet. Den første danske vindmølle, der kunne lave elektricitet, blev opført i 1891 af fysikeren og opfinderen Poul la Cour. En af hans elever, Johannes Juel, opførte i 1957 verdens første vekselstrømsproducerende vindmølle, Gedsermøllen. Den var forløberen for de moderne vindmøller. Møllen var i mange år verdens største. I 1978 blev der rejst en forsøgsmølle ved Forskningscenteret Risø, Risagermøllen. Forskernes test og målinger blev til stor hjælp for den danske vindmølleindustri. Også Skolesamvirke Tvind rejste en vindmølle i 1978. Den første med glasfibervinger. Den var med sine 54 meter i højden på det tidspunkt Danmarks højeste. I 1979 vedtog Folketinget, at staten ville støtte rejsningen af vindmøller med penge. I dag er der over 5.000 vindmøller i Danmark. Støtten fra staten og mange årtiers udviklingsarbejde gjorde, at Danmark blev førende i verden inden for vindenergi. Den moderne vindmølle består af et kraftigt fundament, der er lavet af jernarmeret beton. Et tårn, der typisk er mellem 40 til 140 meter højt, lavet af koniske jernrør. En møllehat, en nacelle, med maskineriet, der laver elektriciteten. En rotor med 3 lange, slanke vinger. Og et kontrolsystem, der styrer møllen. Det var udviklingen af de slanke, aerodynamiske vinger, der gjorde vindmøllerne virkelig effektive. Vingerne er bygget som flyvinger. Det udnyttes, at luften bevæger sig hurtigere på den ene side end på den anden side af vingen. Moderne vindmøllevinger er ofte fra omkring 50 til 60 meter lange. På de nyeste og største møller kan de dog være 80 meter lange. Så lange som 2 håndboldbaner. Moderne vindmøller bliver højere og højere, for jo højere man kommer op over jordoverfladen, jo kraftigere er vinden, jo længere kan vingerne være, og jo mere luft kan vindmøllen fange, og jo mere elektricitet kan den lave. I julen 2013 blev en 8 megawatt vindmølle rejst i det nationale testcenter i Østerild i Jylland. Den er 220 meter høj, og vingerne er 80 meter lange. Det er verdens største vindmølle. Den kan producere strøm nok til 7.500 huse. På toppen af tårnet sidder møllehatten, eller nacellen, som den også kaldes. Den er stor som et hus. Den består af omkring 5.000 dele. Nogle af delene er små, mange er store, og flere er rigtig store. De mindre dele pakkes i en vogn på et computerstyret lager, så der er styr på, at alle delene er klar til montørerne. Inde i nacellen er der blandt andet motorer,
der drejer den, så møllevingerne kommer til at stå rigtigt i vinden. Og her er generatoren, som omsætter vingernes rotation til elektricitet. Her flyttes nacellen til den afsluttende montageplads, hvor den sidste beklædning sættes på. Kranen viser 66 tons. Nacellens ydre beklædning er lavet af glasfiber. Det er let og holdbart og kan holde til barsk vejr i mange år. Her monteres en lynafleder. På fabrikken monterer man ikke alle nacellens dele, for så bliver den for tung at køre med på vejene. Gearkassen og hovedakslen med bremser monteres først, når møllen rejses. Rotoren, den del som vingerne sidder på, bliver også samlet her på fabrikken. Inde i rotoren er der forskellige dele, der blandt andet kan dreje hver vinge, så de står bedst i vinden for at lave mest mulig strøm. Eller dreje vingerne til en sikker position, hvis vinden bliver for kraftig, og møllen skal standses af sikkerhedsmæssige grunde. Hjernen i vindmøllen er kontrolsystemet, en slags computer, der styrer og overvåger alle dele af møllen. Det beregner, hvordan vindmøllens mekanik skal styres i forhold til, hvor kraftig vinden er, og fra hvilken retning vinden kommer. Kontrolsystemet holder også øje med, at møllen arbejder sikkert, og ingenting er i stykker. Det er placeret forskellige steder i møllen. Nogle dele i tårnet, andre oppe i nacellen. Her på fabrikken laves kontrolsystemer. Det er en meget højteknologisk proces. Alt skal være rent og præcist, og der er ikke plads til fejl. Hver del af kontrolsystemet er bygget op på et print. En plade, hvorpå der loddes forskellige dele som kredsløb og processorer. Først lægges en loddepasta i maskinen. En klistret masse, der indeholder loddetind og stoffer, der renser loddestedet. Det trækkes hen over printet, og der ligger et meget tyndt lag tilbage. Printet fortsætter så videre på samlebåndet til den næste station. Her bliver de forskellige kredsløb og processorer sat på plads i den klistrede loddepasta. De små dele sidder på ruller. Mange er ikke større end hovedet på en knappenål. Andre på størrelse med en ært. Stregkoder og en chip sørger for, at delene bliver placeret på det helt rigtige sted på printet. Inden printet med de forskellige dele skal loddes sammen, kontrolleres det, om nu alle delene sidder rigtigt. Så kører printet ind i loddeovnen. I ovnen hæves temperaturen langsomt, for ikke at skade de følsomme elektronikdele. Til sidst når temperaturen 235 grader, så smelter loddetindet, og delene loddes fast. Derefter køles pladen hurtigt ned til ca. 40 grader. Så bliver lodningerne tjekket. Hvis der ingen fejl er at se, sendes pladen videre til en automatisk test af de elektriske forbindelser.
Ikke alle print laves af de fuldautomatiske maskiner. Print med større dele samles i hånden. Opdages en fejl på printet, sendes det videre til et specielt fejlcenter. Her sidder specialister, der finder fejlen og reparerer printet. En robot sætter printet på transportbånden, og det føres ind til en fræser. Der nedefra sker det overskydende plade væk. Når de forskellige print er færdige, skal de bygges ind i en boks, så de bliver godt beskyttet mod snavs og slag. På boksen er der forskellige stik, der kan sende signaler ud til de mølledele, der styres og kontrolleres. Her testes boksen med printet. Endelig bygges boksen ind i en større eltavle. For at vindmøller kan lave så meget strøm som muligt, skal de stå det rigtige sted. I Danmark er den gennemsnitlige vindhastighed 7-9 meter i sekundet. Frisk vind. Vindmøllerne yder bedst, når vindens hastighed er oppe på 13-14 meter i sekundet. Hård vind. Kommer vindens hastighed helt op på 20-25 meter per sekund, det vi kalder storm, standses møllerne af sikkerhedsgrunde. Et godt sted at placere vindmøllerne er i det åbne landskab. Her er vinden kraftig. Den forstyrres ikke af områder med bakker, høje træer eller bygninger. Kystområder er endnu bedre, for her er vinden mere stabil. Ude på havet er dog bedst. Her er vinden både kraftig og stabil. En anden fordel ved at placere møllerne ude på havet er, at der er ingen naboer, der bliver generet af støjen fra vingernes susen, eller de skygger, vingerne kaster. Det var blandt andet høje priser på kul, olie og gas, der fik danskerne til at søge andre muligheder for at lave elektricitet. Og videnskabsfolkenes udvikling af effektive vindmøller og statens støtte med penge. Det var med til at gøre, at Danmark i dag er en af de førende nationer i verden inden for vindenergi.